og med os her i studiet den her morgen er Morten Breum og Sisse Marie. Om lidt, så skal vi høre Every Time, parentes starts. You look at me, parentes slut. Kommer på lige om et øjeblik. Den fik vi jo lov til at vise som de allerførste i mandags. Og vi har altså siden snakket om, hvorfor er der det der parentes? Altså Every Time, parentes, you look at me, parentes slut. Altså mit første svar er, men altså det er jo punchline, ikke? Altså, Every Time kommer den nok til at hedde i daglig tale. Ja. Og Look at Me, det er, så ved man da, hvad det er. Okay, præcis. Der er andre, der hedder Every Time måske. Det er, men så for lige ikke at blive rodet rundt. Med de andre. Og lige nu, der tænker Morten og Sisse Marie, de har alt for meget tid, siden at de begynder at bruge tid på at tænke over en parentes. Hvor kender I hinanden fra? Vi kender hinanden gennem Sisses kæreste. Ja, jeg vil faktisk sige, at vi kender jo faktisk bedst hinanden gennem musikken. Oh. Altså, vi har mødt hinanden før og sagt hej hej. Ja, selvfølgelig. Men sådan snakket sådan seneste og sådan noget, det må være gennem din søde kæreste. Ja, det skulle jeg mene. Det, der er lidt sjovt, Morten, det er, at jeg talte med Sisse Marie i telefon i går, og kan du huske, hvad du svarede? Der svarede du nemlig, at vi kender egentlig ikke rigtig hinanden. Fedt, mand. Super. Sagde jeg det? Det sagde jeg du rigtig faktisk. Det var ikke helt det, jeg mente. Samarbejdet på Every Time. Hvordan foregik jeg samarbejde på den sang? Jamen, vi var så heldige. Jeg lavede et nummer på min plade sammen med min producer, Claus Christensen, sidste år, der hed Moist. Som ligger på Dancecharten. Ja. Det nummer, det blev remixet af en rigtig, rigtig sej upcoming producer dude, der hedder Faustix. Det blandede vi sammen og lidt forskelligt og fik sendt det til John & Jules, og Sisse lavede et udkast og sang på det, og det lød fantastisk, og vi fik skudt en video, og det er der, vi er nu. Ja, og det er jo ikke første gang, Sisse, at du lægger noget vokal på en af Mortens instrumental numre. Og flere gange har du sådan fisket lidt efter, og nu synes du snart, at det skulle ud, det her. Jeg føler lidt, at det er en verdensstjerne, der har sunget på et af mine tracks. Og det lyder så godt og ser så godt ud. Og for mig at se, så skal der ske nogle ting ud af landet, og der skal ske nogle ting på den internationale scene. Ja. Og det skal man bruge en verdensstjerne til, og det tror jeg sidst her. Ah, hvorfor? Det var virkelig. Ja. Hvordan kom I op på idé, altså med den her idé? Videoen, Marie? Jamen altså, i virkeligheden er det bare sådan en masse forskellige visuelle tanker. Jeg kunne godt tænke mig, jeg ser det, og så Michael Christensen har ligesom været rigtig god til at... Det er fotografen. Ja, ja. Og få alle vores idéer og tanker ned i det her, ikke? Så det er blevet... Altså, han har skabt det her ud fra en masse ord. Altså, så det er fantastisk, at han ligesom har kunnet... Ja, I bare bombarderede ham med... Ja, ja, en masse billeder og en masse ord, idéer, skøre indfald. Mm. Og så har han ligesom fattet, hvad vi mente. Og det er jo virkelig sjældent, at det, hvad skal man sige, kan lade sig gøre. Ikke? At det, man har inde i hovedet, det kan visuelt komme ud.